ligesom at velkommen til den her video. I dag så vil vi lave en whisper challenge, fordi at det havde vi lyst til. Ja. Det går ud på, det er at Karoline, eller mig, får noget musik i ørerne. Når Karoline har musik i ørerne, så skal jeg fortælle et eller andet, og så skal hun gentage det. Vi skal have en joke hver, et citat hver og et spørgsmål hver. Så vi går bare i gang nu. Og vi starter med en joke. Har du høj musik? Hvor høj er skruer? Okay, jeg kan høre det, så er det høj. En turist. En turist. En turist. En cyklist. En turist. Turist. Hvad? Turist. Nå, turist. Ja. Spørger. Smørklat. Spørger. Børn. Spørger. Spørger. Er der stadig? Hvad? Er der stadig? Er der stadig? Flagermus. Flagermus. I den her. Den her. I den her. I den her. Rotte. Grotte. Guiden svarer. Hvad? Guiden. Guiden. Svarer. Svarer. Nej, bare rolig. Tag det bare roligt. Nej. Nej. Bare rolig. Bare rolig. Slangerne. Hvad? Slangerne. Slangehule. Slangerne. Slange. Slangerne. Hvad? Slangerne. Slangerne. Hvad? Ne. N-E. Slangerne. Slangerne. Har spist. Har spist. Dem. Dem. Ja. Okay. Hvad? Fad? Hvad? Hvad? Sagde? Sagde? Den? Den? Ene? Ene? Lygtepæl? Hvad? Lygtepæl? Lygtepæl? Til? Til? Den? Til den anden skal vi hvad lavede mit øre her hvad skal vi jeg kan sådan der skal vi gå ud sammen. Sammen. Så går vi videre til citater, og Karoline starter med at have musik i ørerne. Lev. Hvad? Lev. Elev. Lev. Lev. Dit liv. Lev dit liv. Ikke dit liv. Dit liv. Dit liv. Du har. Du har. Kun. Kun. Et. En. Et. Is. Et. Et. Ja. Hvorfor? Åh. Lige nu på den der måde. Salvej. Bam. Okay, du skal være lige. Jeg kan godt høre det, men du skal være budring skal være. Du skal være lige pige. Nej.
Lige. Lige. Den. Ven. Den. Den. Du. Du. Er. Er. Uanset. Uanset. Hvad. Hvad. Andre. Andre. Siger. Piger. Siger. Nu tager noget med øre. Siger. Du. Du. Skal. Skal. Være. Være. Flot. Budding. Ja. Hvad går vi så videre til? Ja. Så går vi videre til spørgsmål. Ja. Hvis. Ja. Hvis. Hvis. At. Hvad? At. Hvad? At. Is. At. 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 Is. Hvis at. Hvis at. Du. Du. Var. Var. Et. En. Et. Et. Dyr. Dyr. Hvad. Hvad. Ville. Ville. Du. Du. Så. Fær. Så. Hvad? Nå, ja, jeg ville være, hedder det altså. Jeg sagde også være. Hvad? Jeg sagde også være. Jeg sagde også så ville være. Jeg være en hund. Hvorfor det? Hvad? Hvorfor det? Fordi at jeg godt kan lide hunde. Du hvorfor? Nej, jeg gør. Jeg taler fuldstændig normalt. Nej. Jo, jeg gør. Okay. Kan du lige kage. Tror du ikke godt jeg ville kunne høre det spørgsmål? Jeg elsker kage. Kage er det bedste. Hvorfor? Fordi kage smager. Det var alt for denne video. Husk at vi like. Husk at I vil. Husk at like, abonner og kommentar. Hej.